Men lad os så sige, at man førte ulandsbistanden tilbage til det niveau, som det var under din regering, og den regering, du var medlem af, nemlig 0,87% af BNI. Vil man inden for det ulandsbistandsniveau, det vi havde under jer, Mette Frederiksen, vil man inden for det bistandsniveau kunne lave de lejre i Libyen og Algeriet, som vi kan sende flygtninge tilbage til? Ikke hvis du tager dansk ulandsbistand under et, fordi det, der selvfølgelig er behov for, er jo en forstærket global indsats via FN. Men skal vi i Danmark det er en forstærket europæisk indsats via EU. flere penge i Danmark end de der 0,87%? Du ønsker at løse flygtningeproblemet ved at lave de her lejre. Jeg spørger dig, kan vi løse det inden for den ulandsbistand, vi gav? Altså, hvis man skal lave de lejre, som du taler for, skal vi så bruge flere penge, end vi gjorde under jer? Jeg tror, man bliver nødt til at se det her som noget, der ikke lader sig løse. Vil du ikke nok svare på spørgsmålet, Mette Frederiksen? Skal vi bruge flere penge, end I gjorde for at lave de lejre? Vi har behov for en forstærket dansk indsats, men den kan ikke stå alene. Så vi har behov for en forstærket europæisk indsats, og vi har behov for en forstærket indsats. Når du siger en forstærket dansk indsats, så betyder det, at vi skal bruge flere penge, end I gjorde, da I havde regeringsmagten? Jamen, jeg kan ikke, og jeg vil ikke sætte et bestemt tal. Du kan godt, men du vil ikke. Nej, det kan jeg ikke, fordi du gør i mine øjne den her diskussion alt for forsimplet, fordi tingene forandrer sig og flytter sig. Men Mette Frederiksen, du ønsker at være statsminister i det her land. Ja, og det vi politikere bliver nødt til, det er at reagere på den situation, der er. Mener du, de lejre, som du nu mener, og som I som Socialdemokrati... Det kan Danmark ikke løfte alene, det er helt åbenbart. Det er der ingen, der har bedt dig om overhovedet. Det tror jeg heller ikke, der er nogen, der gør.